Så kan du bruge mine ting, så holder den. Så er det nok. Det ser jeg for dig. Den er god, den her. Kan man have et eller andet engangsbeløb, eller et eller andet for, at de må bruge det? Se, det er jo også det samme, som vi snakker om. Ja, det er så. Det er så meget. Hvad siger du? Hvad siger du? Det er jo sådan, at jeg holder på det her. Den er for tynd. Ja. Prøv lige at se bagsiden på den.